Jeg forstår
Men jeg tog pænt hus. Det var med alle sammen. Det ved jeg godt. Jamen, det var faktisk jeg lidt svært. Pænt hus, bil, by. Meget smukt. Ja. Og det der er sjovt. Ost. Ja. Ikke. Nå, det er cykler, og så kommer der bare en intro til ellipser. Yeah. Jeg tror faktisk slet ikke, hvordan man beregner os til ellipser, men det kommer der med en masse formler på det. Ja. Nå, jamen, det bliver bare næsten, det synes jeg. Er du ikke fint nok? Jo, jeg har 5 sider tilbage. Og går 5 sider tilbage? Ja. Hvor mange sider er jeg tilbage? Se, i morgen har jeg på siden 59. Åh, jeg har 10 sider tilbage. Du er bare kommet til 10 sider. Ja, det er jeg også. Det er også. Så kan du få dem til at gå op der, mor? Ja, ja, den går fint op. Den går fint op. Ja, super. Ja, og jeg tror, det er meget nemmere at lave de der to opgaver samlet med at først netop finde x-værdien, og så lave kontrolberegningen. Det synes jeg da. Så er man ligesom færdig med det regnestykke, ikke? Kontrol, du har lavet kontrol. Jeg kan det, jeg kan det alene. Som et å. Eller post. Er det ikke jo. Å? Jo, nu er det jo, det er å. Post. Også post. Ost. Nå, post. Nej, ost. Nej, post det er oksmød. Post det er oksmød. Ost det er å. Det er å. Ja, det er ikke noget rigtigt å. Nej, jeg skulle post. Post. Den kommer på osten. Ja, første ting jeg... Hvad er det en oksmød? Der er mange oksmød. Der er rigtig mange oksmød. Hvis det var ting... Jeg kan ikke finde ud af at adskille fra hinanden. Kan du huske det? Alle siger å. Okay. Hvis det var ting, så ville der sidde toast. Toast. Er toast. Toast. Skal jeg komme på osten med toasten? Ja, det var fint, ja. Du skal lave kontrol. Heel på osten. Kontrol, du skal lave kontrol. Sig nej, nej, nej. Kan du ikke din MGP-sang? Skriv nogle af ordene her. Så er bare 2, det er rigeligt, ja. Og så har du gjort 3. Okay, du må godt skrive 3. Jeg skriver også 6, fordi jeg er 3. Ja, du må godt skrive 3. De var forkerte. Det er bare der, det ved du godt, ikke? Jeg tjener 20 millioner. Det er 20 millioner.